Hej. Jeg skal udvise sætningen A er lige med y2 minus y1 divideret i x2 minus x1. Og for ligesom at starte, så kan vi gå ud fra de to punkter, som der egentlig bliver vist her ved y1 og x1, som der repræsenterer et punkt på et koordinatsystem, og y2 og x2, der repræsenterer et andet punkt. Så vi kan stille op med to ligninger, som der så hedder y1 er lige med a gange x1 plus b, og et andet punkt, der hedder y2 er lige med a gange x2 plus b. Og vi vil så gerne have dem her sammen til en ligning, og det gør vi ved at trække den første her fra den her. Og så kommer det til at stå y2 minus y1 er lige med a gange x2 plus b minus parentes x1 plus b. Og vi vil gerne have den her parentes væk. Og fordi at der så minus foran parentesen, så bliver plusset her til minus. Så der kommer til at stå plus b minus b. Og på den måde så forsvinder b'et. Og så kommer der til at stå y2 minus y1 er lige med a x2 minus x1. Og det vi så gør nu, det er, at vi trækker de her to sider fra hinanden. Vi trækker x og y fra hinanden. Dividerer. Vi dividerer x og y. Og så kommer der til at stå y2 minus y1. Nej, det gør der ikke. Så kommer der til at stå a er lige med y2 minus y1 divideret i x2 minus x1. Og så har vi vores bevis. Yes.